Panorama fra det er Simon. Hallo? Hallo, hvem snakker jeg med? Du snakker med Lise Jakobsen. Hvem snakker jeg med? Du snakker med Simon Jørgensen. Ja, hvad kan jeg hjælpe med? Du har ringet til mig. Nej, det har jeg så godt nok ikke. Det har du ikke? Nej. Okay, ja, min telefon ringede lige, så svarede jeg. Okay, det er mystisk, fordi vi har lige haft nogle opkald, hvor der ikke har været nogen. Det samme har vi. Altså, det er tredje gang, det sker nu, at vores telefon ringer med, og så, ja, så det... Og så er der ikke nogen? Nej, men så er det den anden, der siger, at det er dem, der har ringet til dem. Hvor arbejder du henne? I Panorama Fredericia, biograf. Okay. Ja, det her det er et hotel, du har ringet til. Hotel Europa. Okay, det hænger overhovedet ikke sammen. Nå, men altså, det er ikke os, der har haft ringet i hvert fald. Nej, men det er heller ikke os. Vi ringer ikke. Nej, det kan jeg ikke sige dig. Nå, men det beklager jeg, eller det kan jeg jo ikke engang gøre. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Der er jo ikke noget at gøre der. Ja, det er jo, men du må have en fortsat god aften i hvert fald. Ja, lige måde. Hanne! Hallo? Hallo? Hvad sker der? Hvem var det, der sagde det? Ja, det ved jeg heller ikke lige. Taler med Jakob Fransen, politimester i Fredericia. Hvad siger du? Det er Jakob Fransen, politimester i Fredericia, du har haft ringet. Nu er jeg overhovedet ikke med her. Altså, det her, det er Hotel Europa i Åbenrå. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der ligger og ringer frem og tilbage, fordi vores telefon, den har lige ringet flere gange. Det forstår jeg ikke, her. Okay.